Hvad synes du om debatten her? Jeg synes, den var udmærket, meget interessant, når folk ligesom kom i gang med at argumentere for deres sag. Jeg synes, der var nogle af runderne, som gik lidt sådan, alle fremlagde deres egen sag, men behøvede ikke at argumentere for det, for der var ikke nogen, der stillede spørgsmålstegn ved det. Det synes jeg var lidt synd. Fik du nogle svar på et eller andet, som du måske havde som spørgsmål? Nej, ikke, altså, det var jo meget nogle emner, som blev vendt, som har været vendt før, så der var ikke sådan det helt nye, men... Det har ikke fået dig til at ændre din mening om noget? Nej. Nej. Hvad er din mening? Hvem kan du bedst lide? Altså, jeg regner stærkt med at stemme på SF. SF? Så, ja. Du vil have en ny regering? Meget gerne. Meget gerne? Det vil være lækkert. Hvorfor? Jeg synes ikke, at de har gjort det særlig godt. Jeg går ikke ind for deres grundlæggende principper, og de ting, som de siger, at de har gjort, det mener jeg ikke, de har gjort. Jeg synes selv, at de har givet os bedre velfærd, og det er ikke rigtigt efter min mening. Right. Så det er et spændende tidspunkt lige nu at se, hvad der kommer til at ske efter valget? Ja, det er meget spændende. Det er jo ret uforudsigeligt lige på nuværende tidspunkt. Så